kiss for you. Velkommen, ikke også Emil? Hej. Hej. Velkommen til den her video, som er en modded video. Hallo, i dag, ikke om Mikkel, den her dag, den bliver virkelig spændende, fordi jeg har noget, som jeg rigtig gerne vil vise til jer derude. Okay, hvad er det? Det er noget med den her. Med den her? Den her, jeg har i hånden, fætter. Nå, pistolen der. Ja, kan du huske, at prøv at tage den, og så højreklik med den. Okay, men så tager du lige hurtigt. Jeg tager lige nogle cloud boots på. Der sker ikke noget, vel? Nej. Det er fordi, at vi skal jo have bullets til den. Ja, det er rigtigt nok jo. Jeg ved godt, hvordan man laver dem. Okay. Så drop du mig den lige, og så skal jeg nok lige få lavet nogen. Sådan der. Men i hvert fald... Men før vi lige gør det, Mikkel, så er der jo en dejlig dagens subscriber. Ja, så er dagens subscriber, altså person, som vi skal give et shoutout i den her video her, det er Jakob. Stort tillykke, Jakob, med at være dagens subscriber. Og hvis du kunne tænke dig derude og få et shoutout ligesom Jakob, så skal du ikke gøre andet end at bare trykke på abonner-knappen, som vises her, og på klokken lige bagefter, så har du chancen for det, og du kan subscribe inde på vores kanal eller nede under videoen. Lige præcis, og det er faktisk bare sådan, du subscriber, så gør det endelig, og så har du jo dobbelt chance, hvis du subscriber på begge vores kanaler. Så subscribe også lige på vores anden kanal, der er link lige nede i beskrivelsen til den, og ellers så kommer den også til sidste video, sådan ja, det vil gøre super, super glad. Ja, hvad? Jeg har faktisk glædet mig til i dag. Har du glædet dig til i dag? Hvorfor det? Fordi den her, den skal altså fyldes op. Ej, Mikkel, det er jo ikke sjovt. Det var en elevator, det der jo. Ej, vi har lige opfundet noget der. Prøv lige at hoppe herned igen. Prøv lige at hoppe herned. Lige der. Nej, nej, jeg hopper helt herned. Ej, du hopper helt derned. Helt derned. Klar, parat. Go. Flyv. Og jeg kigger der. Der er du. Oh. Og så videre op. Er du helt op? Nej, jeg er jo op på næste etage, Mikkel. Ha. Ej, vores æder kommer væk. Nej. Så må du være i nærheden. Ja, det ved jeg ikke, eller sådan bare forsvundet. Nå, men vi har by the way noget sjovt, som vi lige skal fortælle jer, eller sådan, som vi lige skal, ja, snakke mere om. Fordi, at mig og vi postede jo en telttur-video, som var sådan en joke, som om at vi, ja, kamperede i en andens have og sådan noget der, ikke også Emil? Yes, træerne på telttur, den video vi lagde op, det var altså vores eget hus, vi... Satte teltet op. Lige præcis, fordi... Og så er der mange af jer derude, som ikke tror, men så har vi så lavet en house tour af det hus, hvor vi lavede lidt sjov med, at vi faktisk er ved at... hvad kan man sige? Renovere huset, altså sætte det i stand. Vi gør huset pænere. Ja, lige præcis. Vi gør lidt sjovt med det, og det er fordi, at vi købte det der hus der i faktisk den samme by, som vi bor lige nu i med vores forældre. Så købte vi det der hus der, hvor at det var et 70'er hus. Vi købte en lidt ældre dame, som skulle på et alderdomshjem, tror jeg det var. Og hun havde altså ikke nogen helt flotte gulvtæpper og nogle gode vægge og sådan noget. Nej, så vi valgte altså at rive hele gulvet op og alle væggene sådan. Og køkkenet ud og sådan noget. Alle vægtapeten ned. Ja, alt vægtapeten. Og alle de der huller, I kan se i væggen, det er fordi, at vi har skulle gå rundt med en spartel og så se, hvad der var inde under tapeten, for at se, hvor nemt det lige var at tage af og sådan noget der. Så det er faktisk bare fordi, at vi er i gang med at renovere hele huset. Altså, vi er i gang med at gøre huset. Så jo, det er altså vores hus, der. Det er helt 100% vores hus, og der kommer masser af videoer derfra. Og ja, måske og der også... kommer også en video, når det er, at vi sådan er ved at være færdige med huset, fordi selvfølgelig... Er det ikke sådan der, at det skal se ud, altså? Nej, lige præcis. Selvfølgelig er det ikke sådan, det skal se ud. Og jeg mener faktisk, at jeg har et klip på min iPhone, hvor vi er i gang med at hive gulvtæppe der, Emil. Det kan godt være. Ja, det kan godt være. Hvis jeg har det, så kommer der i hvert fald et klip ind lige her. Men det er i hvert fald helt 100% vores hus, og der kommer masser af videoer derfra, hvor altså sådan processen i det og sådan noget der. Så ja, det gør der. Men ja, det var bare lidt sjovt at se, Mikkel? At der var rigtig mange af derude, som ikke troede på, at det var vores. Og ja, og I må da meget gerne se den der house-tour der, den blev rimelig grineren, synes vi selv. Ja. Så kan jeg også godt se huset, vi jokede bare med.
Ja, lige præcis. Vi jokede bare med, at det så så grimt ud, og det var altså fordi, at vi havde hævet sådan tapeten af væggene og alt sådan noget der. Men grunden til, at vi har Men gjort i hvert alt fald, det... så er linket til videoen nede i beskrivelsen, og ellers så kommer den altså også til sidst i den her video her. Lige præcis. Men ja, grunden til, at vi har gjort det og sådan noget, det var fordi, at vi jo gerne vil have et top moderne hus, i stedet for et hus som... Trierhuset! Ja, trierhuset skal det være, i stedet for sådan et hus fra 70'erne, I ved, hvor der er sådan blomster, tapet og sådan noget. Det var bare Men joke. Mikkel? Ja? Nu skal vi have gang i den her fælde. Det er en gammel en, ikke? Du kan godt se, det er en gammel en, ikke? Der er jo de her tre her. Ja, hvad? Og du tager den her. Og så mangler vi lige noget... Altså, det noget er jo bare jern. En masse cobblestone, jeg har fået for mig her. Jeps, dem skal vi bruge. Ja, okay. Har vi noget jern, Mikkel? Jeg har... Jeg ved ikke, om jeg har noget jern. Jo, jeg har 35 stykker der. Værsgo. Ja, jamen, det skal du jo bruge. Jamen, hvad skal jeg bruge jern til? Nu tager du og crafter det der, sådan så at du sætter jern ved siden af cobblestone. Sådan der. Så får jeg bare Så får jeg bullets? Var det svært, hva'? What? Okay, det er crazy. Giv mig dem der. Jamen, har du ikke en pistol til mig? Jo. Kan der man... Altså, giv mig bulletsene. Nå. Okay, jeg laver lige hurtigt nogle bullets. Sådan der. Okay, værsgo. Der er der bullets for alle pengene. Hvad er der? Au, den skader meget jo. Jeg mistede 4 liv på et skud. Ja, skader den ikke meget? Jo, jeg tror faktisk, jeg kommer til at ramme din choco på Mikkel. Hvad? Ej, ja, det er du kom til. Ej. Mikkel! Farvel, himmel og jord. Altså, vi er den der ikke engang. Farvel, Emil. Farvel, Emil. Ja. Nej, min chocobo, Emil. Min chocobo. Nej. Min chocobo død. Mikkel? Ja. Min ting. Jamen, min chocobo død på grund af dig nu. Ja, og mine ting, de blev spredt ud ja, over det hele. Ja, det er fuldstændig ligegyldigt. Min chocobo død. Og mine ting blev spredt. Nej. Hvad gør vi nu, Emil? Nu har jeg ikke nogen chocobo. Jeg skal nok skaffe dig en. Det er da ikke så svært. Okay. Så, ja, okay. Din gravsten, den er deroppe. Jeg tænker lidt, at vi beholder den som en souvenir. Skal vi gøre det? Hvad siger du? At vi beholder den der gravsten som en souvenir. Giv mig så den gudstav. Nå, er det din gudstav? Okay, det er sådan lidt akavet. Så går der bare lige sådan en halv time, før den går ned. Vi gør os. Åh, okay. Sådan der, okay, værsgo Emil. Hvor er min gudstav overhovedet henne? Det ved jeg ikke. Nå, mistede jeg den? Den mistede jeg da. Den mistede jeg da. Emil, du skal ikke skyde for meget med den der, du er sindssyg. Sådan der. Du kan ikke ramme. Du kan desværre ikke ramme. Skal jeg slå dig ihjel, eller hvad? Nej, Mikkel. Mikkel, lad være. Lad være. Jeg har et liv. Nej. Nå, du er der. Jeg fik dig op i loftet. Hey, du prøver stadig for at skyde mig jo. Så må jeg også gerne dræbe dig. Jo. Det må jeg gerne. Du skyder mig jo alt muligt. Haha, hvad? Farvel. Nej, jeg dør nu, Emil. Du har ramt lige ved siden af mig. Nej. Dang it, du ramte mig lige flet, du gjorde. Okay, jeg kommer lige hurtigt tilbage igen en gang. Sådan. Men i hvert fald, så vil vi bare lige hurtigt sige det der med huset, fordi det er 100% vores hus. Så, Emil, du skal ikke tage mine ting. Det gør jeg heller ikke. Sådan der. Og det kommer I selvfølgelig også til at se i fremtiden og sådan noget der. Så, og ellers så må man da også kunne sådan finde det på nettet eller sådan noget, burde man ikke det? I don't know, man. Sådan der. Hvad er det der for lidt firespire? Mikkel, gå nu dernede. Efter dine ting. I see. I have a lot of stuff down here. Og hernede, der er dine boots. Der er en boots. Okay, nice. Sådan der. Nice. Sådan der, okay. Nu har jeg... Lad mig lige prøve at se, om jeg har alle mine ting. Og jeg tror, jeg har alle mine ting. Hvad laver du, Emil?
Du skal ikke forsøge på noget. Nej, okay, det går ikke så godt det her. Væk! Væk! Oj, du kan ikke engang ramme, jo. Du kan ikke ramme. Hvad laver du, Emil? Hvad? Synes du selv, du rammer godt? Sådan der. Se, jeg gør godt, men rammer skidt. Det gør Emil nemlig rigtig tit. Au, okay, der ramte du så. Hopsi. Hopsa. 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 Åh, Emil derop. Emil? Ja? Ved du hvad, der kan være sjovt, egentlig? Nej. Hvis vi tog ud til piraterne, ikke også? Ja. Og udfordrede dem med din pistol der. Sådan det er en mega god idé. Wow, jeg har 2 liv tilbage. Wow, var det mit svært? Ja, du skal ikke gøre det igen. Undskyld, Mikkel. Altså, jeg synes bare, det er mega varmt. Hvor har du den der så? Hvad var det der? Det er jo... Hvad? Nå, okay, men Emil, jeg synes altså, at vi skal prøve at sejle ud til nogle af de der piratskib. Vi har sikkert været rundt om... Åh, er du sindssyg, Emil? Hvad laver du? Nej, du ødelægger vores hus! Nej, Emil! Emil, jeg mener det, du... Ej, det er cool! Nej. Please, nej. Ellers så får du det her firespear, du gør. Jeg sagde det jo. Ej, var det så kraftigt? Ups. Undskyld, Emil. Det gør jeg ikke spor, mester. Ja, det var ikke meningen overhovedet, faktisk. Jeg synes, vi døde nok gang i den her episode. Synes du det? Ja. Ah, du kommer ikke, Emil. Men Mikkel, jeg mangler lige at samle mine ting op. Gør du det? Hvad er det, du laver? Jeg prøver simpelthen bare på farvel. Altså, jeg vinder over dig med de her stave her. Det gør jeg altså, Emil. Jeg vinder altså over dig, Emil. Farvel. Farvel. Oj, okay, og så gør jeg lige sådan her igen. Nej, dang. Åh, jeg har halvandet liv. Mikkel. Væk, Mikkel. Væk, Mikkel. Væk, Mikkel. Emil, skal vi ikke bare gøre det sådan uden at dræbe hinanden nu? Ja, det var da dig, der startede. Ja. Du skyder stadigvæk efter mig. Nej. Emil, det var ikke færdigt der. Jeg var så tæt på at dø. Okay, enough of that, kan vi vel godt sige. Sådan ja. Der. Jeg skal lige have min Holy Grail og alle de der sjove ting der. Sådan der. Og så lige må jeg se den der Holy Grail? Ja, men du kan få den her. Se der. Men du må ikke drikke af den, ellers så ødelægger du den. Du må ikke drikke af den, ellers så ødelægger du den. Det har jeg fået at vide. Er du sikker? Mhm. Sådan der, okay. Oj, og så er der lige lidt der også. Okay, lækkert. Så burde jeg sådan set have alt det, jeg... Jo, jeg burde have alt. Nej, hvor er min backpack? Min backpack! Nej, hvor er min backpack? Der er den! Jeg troede lige, at jeg skulle være backpackløs. Det var ikke så rart. Mikkel, jeg drikker af den nu. Det håber jeg ikke, at du gjorde. Så kan du få med din egen vand, du kan. Ej, hvor grineren. Vi ses, Emil. Sådan der. Farvel. Ha' det godt. Åh, hvad? Sådan. Ej, Emil, jeg har ikke liv. Så var det godt, jeg ikke lige ramte det der. Nå, Emil, prøv at... Jeg synes bare, vi skal ud efter de der piratskib der nu, okay? Ja, det synes jeg altså er... Mikkel. Så kom, Emil. Åh, okay, har vi nogle både eller sådan noget der? Hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Tror du ikke, vi har det? Sådan et eller andet sted? Mikkel? Jamen, du bliver ved med at skyde efter mig, så bliver jeg også nødt til at gøre... Så bliver jeg nødt til at forsvare mig selv. Sådan der, vi skal have nogle både i hvert fald. Ej, nu ligner alt det her bare noget mess, det gør. Nogle både, hvor er der nogle både henne? Noget træ i det mindste. Det kan være ret nice. Der er bare ingenting. Nej. Er der noget hernede? Emil, hvor er du overhovedet henne?
Han er sikkert stadig oppe i luften, så. Er der ikke noget her et eller andet sted? Dang it. What? Der er spildt meget vand her, jo. What? Emil? Mm? Hvad laver du dernede? Du skal op en gang. Sådan der, du skal op en gang. Sådan der. Ja, du er tæt på at ramme mig alligevel, men det går ikke helt. Se, det er bare sådan der, man skal gøre. Sådan der-agtigt. Ah, du kan godt undvige mig alligevel. Sådan der så. Sådan der. Tak, Mikkel. Ej, dang it. Så er vi stedet i bådene, ikke også, Emil? Og nu skal vi bare ud til et piratskib, som vi ikke har plyndret endnu. Og jeg tænker bare, at vi sejler den der vej, fordi der er nogen... Der er faktisk en lige den her vej, Emil. Der er en lige den her vej. Den her vej, den her vej, den her vej. Hey, kan jeg egentlig stadig, hvis det er, jeg gør sådan der? Du røg ikke op i luften, vel? Røg du op i luften? Nej. Nej, Emil! Det skal ikke gøre. Ej, Emil, jeg kommer og redder dig. Nej, jeg er klar igen, jeg er klar igen. Men vi skal bare ud til... Hvad siger du? Okay, tror du, der er en pirat herude? Tror du, der er en pirat? Jeg crashede, dang it. Og du er måske også der. Sådan der, Emil, stig ombord. Okay, vi har faktisk været her før, kan jeg se. Det var ret træls, jo. Kan man Mikkel, ikke... jeg er ombord nu. Du kommer lidt for sent, Emil, vi ses. Hvad laver du op i masten? Og kan man egentlig ikke gøre sådan der, eller sådan der? Emil, er du sindssyg, mand? Sådan der. Kan man ikke på en eller anden måde sådan... Hvad er det, jeg satte? Hvad er det der? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg lavede. Kan man ikke gøre sådan der på en eller anden måde? Nej, Emil! Ellers så får du med den der. Okay, vi har fundet et piratskib lige her, men vi ved virkelig ikke, om det sådan allerede er. Vi kan lige... Emil, der er en. Der er nogen derinde. Du skal ikke allerede skyde dem, Emil. Vi skal ombord først. Han gør det jo. Du skal ikke skyde dem nu. Ja, jeg vil gerne. Okay, skyd ham. Okay, det, sådan kunne man også gøre det. Der er en potion hernede. Væk fra den, Emil. Kunne det ikke være sjovt, hvis du var sådan på vej? Ja, hvad? Få mig til at flyve deroppe i på den måde. Okay. Go! Er du deroppe? Ja. Ej, var du dårlig. Nu. Mel, angrebet. Jamen, jeg kan jo ikke gå derop. Sådan der, jo, okay. Jeg kan bruge de her cobblestones her. Sådan der, yes. Hvad? Der røg jeg ned. Der er en masse mad hernede, Emil. Du plønder bare løs. Har du bare Det så ret koldt ud, det der, Emil. Tak. Farvel, Emil. Du er bare... Nej! okay. What? Emil, der er en blæksprut, der flyver. Af hvad? Blæksprutten deroppe flyver. Jeg har fået en blæksprut til at flyve. Okay, der døde den vist. Hvorfor døde den, Mikkel? Rip blæksprut 2017. Vi kan også få den der til at flyve. Nej, men Mikkel? Sådan der, jo. Hvad laver du? Det er faktisk rigtig nice der. Det må man faktisk ikke. siger du som skider efter den. du ramte den i luften. Prøv at se, om du kan ramme den i luften igen. Okay, er vi klar? Ja, altså, du skal jo skynde dig så. Den hænger jo ikke i luften for evigt. Nu! Emil, hvad laver du? Nu! Hå? Yay! Hå? Hå? Sådan der. Nå, vel... Emil, hvad... Au! Så... ved du hvad, Emil, jeg tænker lidt, at det bare var det for den her episode her. Vi ved godt, at der ikke var så meget sådan, vi dræbte ikke nogen bosser, altså sådan noget der, men, ja,
Så må det lige være i den her episode her. Vi håber, I kunne lide den i hvert fald. Hold da helt op, Emil. Tak. Ja, okay. Nå, men tusind tak, fordi I kan se med på den her video. Husk at smide like, hvis det var, I kunne lide den. Er det ikke rigtigt, Emil? Jo, det er faktisk rigtigt, nok. Ja, og så husk endelig også at subscribe på kanalen. Hvis I ikke allerede har gjort det, subscribe på begge vores kanaler. Så har du faktisk chancen for at blive dagens subscriber på begge kanaler. Så du kan subscribe til vores kanaler lige her. Og så kan du se en af vores andre videoer lige her. Og så ja. Havsturen lige der, Mille. Ja, man kan se havsturen lige der. Og så ses vi. Det må godt være god mod hinanden, der skal plads til alle. Vi ses. Hej hej.